Halløj, Sonny Kagara her, og velkommen til Den Magiske Julekalender. Nu sidder jeg sammen med en fyr, som nogle af jer kender. Eller nogle af jer tænker, hvem fanden er han? Og den anden halvdelen tænker, har ingen anelse. Med dem og her, Burhan G. Hej. Hej. Tak, velkommen. Tak. Eller velkommen også. Til mig. Ja, tak til for det. Alt vel? Alt er super dejligt, tak. Sejt. Og dig. Ja. Og den lille har det godt. Den lille har det godt. Fedt. Vi er glade. Super, Burhan. Nu skal vi lave lidt. Vi har jo mødtes et par gange før. Det har vi nu. Og du har snydt mig et par gange. Ja, det har jeg. Så nu er det min tur til at prøve at snyde på hende. Jeg vil gerne have, at vi starter med noget helt vildt. Ja. Det er det, inden kameraet blev tændt, der sad vi og talte, og sagde Burhan, jeg har set dig lave en masse ting her, nu vil jeg gerne imponere dig helt vildt. Så nu får han den. Sejt, ikke? Den er super. Det er det, jeg kan. Det, jeg kan det med en blyant. Med blyant? Ja. Jeg kan kun med den her. Det er, Burhan, lad os prøve et lille eksperiment her. Ja. Hvor jeg prøver at komme ind i dit hoved. Okay. Uden at det går ondt på dig. Så forestil dig nu, at tænk på et tal mellem 1 og 300. Okay. Mellem 300 og 2. Mellem 300 og 2? Ja, mellem 1 og 302. Mellem 1 og 302? Ja. Tænker du på det? Ja. Cool. Og det er ikke, du skal ikke sidde og tage på dig selv. Nej. Og du har ikke noget lykketal? Jeg har ikke noget lykketal, nej. Så det er ikke 5, 6 eller 7. Så hvis jeg tænker på et tal mellem 1 og 302, og så kigger du op, og det får mig til at tænke, at det er et højt tal allerede. Ja, det er det. Mm? Mm. Og nu siger jeg 302. Mm. Det vil sige, når jeg siger 300, 1 og 300, det får dig til at tænke på et trecifret tal. Så du skulle gerne have tænkt på et trecifret tal. Passer det også? Ja. Et trecifret tal. Jeg tror, jeg skal under her. Det er... Okay, der er et 0 i. Ja. Hov, der er lavet lige sådan en ekstra tal. Der er 1 til 0 i. Ja, det er der også. For første gang, der er et 0 i. Der er 0 i. Og siger med 1 og 302. Sig mig lige det tal, du tænker på. Jeg tænker på 200. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke. Nej, det er for åndssvagt. Altså, det er så... Det der, det må jeg bare ikke kunne lade sig gøre. Nogle spørgsmål? Det forstår jeg ikke. Ja. Jeg tænkte på 200. Det har jeg tænkt på fra starten af. Så letter du? Ja, så letter jeg. Nu vil jeg gerne have... Ja, det er faktisk... Så af alle de tal, jeg kunne have valgt mellem 1 og 302, der tænkte jeg på 200, og det gættede du første gang. Det er godt klaret. Så heldig. Må man stille nogle spørgsmål? Må man gerne.